Peter. Vi har alle spillerne ligger klar til start igen. Dommerbordet, der er lidt rodet med teknikken, ligner det. Og der er lidt tale frem og tilbage, men det ser ud til, om det har løst sig. Spillerne ligger klar, og ja. Det går stadigvæk på 20 minutter. Jeg ved ikke, om de er ved at prøve at indstille det til de her 3 minutter. Der bliver arbejdet på teknikken derovre. Hvis ikke man kan få ordnet kampordene, så kører man det på stoppen, og så bliver der opmærket til spillerne, når de har nok gået ind. Og spille sådan en golden goal, efter man lige har spillet 2x10 minutter. Vi var inde på tidligere, Jonas og jeg, at 2x10 minutter er rigtig lang tid at spille. Og så bliver lige smidt 2x3 minutter oven i hatten. Det er altså ikke for sjov. Det er virkelig noget, der kræver. Vil jeg sige. Så nu får vi se, om Odense og Neptun har lige så, hvem der kan vise, hvad der skal ske. Altafgørende bliver, hvem der har den største udholdning. Liggehold har det deres femte kampe i dag, så de er godt trætte, og det er sidst på dagen. Og det ser ud som om, at dommerbordet har fået ordnet tiden. Nu står der 3 minutter inden på... Gør I det? I går efter det der ur! Og kampen er 2-2 her, og skal til at starte i bunden på 2 overhånd. Kører mod Emil Holm. Efter bolden her på midten. Meget tæt. Og Thor Rønne bliver ramt på skulderen eller i hovedet. Det er lidt svært at se. Der bliver taget timeout her med det samme. Han tager sig til skulderen. Se ud til, at han har slået sig hårdt. Det så også meget voldsomt ud. Thor Rønne ud af banen bagtil, tror jeg. Kan næsten gå og ind kommer Michael Jacobsen. Heller ikke en dårlig udløser, men det er ærgerligt at se en så hård takt. Så hård takt. Vi skal se et skud ind for... Shotklokken kører stadig, men der skal være et mål ind for 2x3 minutter for at have en afgørelse på kampen, ellers så rører den til straffen. Et skud på stolpen af Michael Jacobsen. Rigtig god chance. Og Neptun er i kontra. Kasper får bolden. Spiller bolden over til Martin, som tæmmer den ned med på gangen. Tilbage til Rudi Olsen her. Neptun er stadigvæk i angreb. Kommer ind i spillingen. Jeg tror, han skyder. Og der er mål! Sikrer sig tredjepladsen foran Odense. For andet år i træk kommer Nips på en tredjeplads og vinder bronze ved DM. Tillykke til Neptun. Det er sådan, at meget, meget ofte så bliver det første mål i Golden Goal altid scoret inden for det første minut. Og så kampen slutter. Det er meget typisk, at det bliver scoret inden for et minut, eller også bliver det slet ikke scoret. Flot mål af Rudi Olsen her. Rudi Olsen, som næste uge skal til EM i Poznan i Polen med herrelandsholdet. Det var en finale, der levede op til hvad man kan forvente. To hold, der spillede fantastisk og meget, meget seriøst. Meget hårdt blev spillet, men stadig rent. Nu skal spillerne op af vandet og fejre deres tredjeplads. Og imens så er damespillerne ved at gøre klar til damefinalen. Det er en damefinale mod CPH Raw og CPH Vahins, som
afgøre, hvem der bliver nummer 1 og 2. Og Jonas, hvis du skulle, hvis du skulle sige et par ord om, om de spillere, der er på de to hold. Det kan jeg sagtens.